Min prins. Sis, du er så sød. Du er beskyttet af 2 modige labradorer. Sejt. Hej alle sammen. Mit navn er Jess. Han er grådigere. Lad mig klappe dig. Hej alle sammen. Jeg er fattig, men pyt. Okay. Lad os begynde. Prinsesse, hjælp mig med at vælge et hus til dig. Hvad synes du om det her? Billigt. Forfærdeligt. Grim. Det er bedre. Her bliver dit hus leveret. Prinsesse, det bliver gjort med helikopter. Nå, det er den hastighed på leveringen, jeg kan lide. Det ser utroligt ud. Wow, mit nye hus er så smukt. Lyserødt og blødt. Jeg er begejstret. Wow, jeg har et mere beskedent hus end denne hund. Okay. Jeg skal nok finde på noget rigtigt. Jeg kan lave et hus til dig selv. Jeg har allerede bragt en masse pap. Lad os begynde at skabe. Jeg vil skære de nødvendige detaljer ud af dette pap. Dette bliver et tag. Og at skære et vindue vil lave et tag. Nu lad os lime alting sammen. Jeg vil bruge tape til det. Og voila! Et ben. Det er den perfekte dekoration. Wow! Mit hus er så fint. Alice, jeg er glad. Alt for mit kæledyr. De fattige har slået sig ned ved siden af os. Nå, tid til at min prinsesse skal spise frokost. Min yndlingsfrokost. Forresten, der er en fjernbetjening med i sættet til dit hus. Se lige der. Her er dit lille klædeskab. Åh, prinsesse, du er så sød i disse ting. Se på det. Hvilken kjole. Fedt. Jeg kan også lide den. Det er fedt at være prinsesse. Åh, prinsesse, du er den bedste hund i verden. Virkelig? Klædte hun hunden ud? Nå, jeg vil vise dig, hvor smuk min Cody er. No. Her er det perfekte outfit. Se på det. Min superhelt. Min Cody. Jeg elsker det. Dine hunde ser så godt ud. Det er en kat. Cody. Prinsesse. Hold poterne for jer selv. Nej. Prinsesse. Du får sådan en smuk manicure. Alle i hundeparken vil være misundelige. Jeg ligner hende ret meget. Farvel. Det er utroligt, men jeg er træt. Alice, hvor er vi? Vil du have noget nyt? Nå, lad os starte din magiske forvandling. Lad os tage os af dine rynker først. Denne magiske creme vil Bestemt hjælp os. yeah! Og knæk! Spiselig videre. Lad os tage os af dine poter. Dette er ikke blevet klippet i lang tid. Du vil ikke have det måske lidt ild. Måske dette hvad? Kedeligt. Jeg gætter dette virker. Lad os starte proceduren. Lad os ordne dit hår lidt mere. Fjerne akslen og perfekt. Cody og prinsesse, I er enige. Lad os komme videre. Her er pengene. Er det nok? Lad os gå, prinsesse. Se, hvor mange penge der er, mand. Ser du? Du skal også betale Samme mig. beløb. Jeg har ikke så meget, men her er nogle indpakninger. Tak. Farvel.
Wow, der afholdes helt sikkert dokumentarkonkurrencer her. Bare se på denne forhindringsbane. Dokumentarerne vil kunne have det sjovt. Lad os se, hvem vinderen er. Cody og prinsessen kæmper i dag. Cody, er du her God også? eftermiddag. Er enderne klar? Lad os gå. Hey, på jorden. Okay, kom nu, Cody. Du kan gøre det. Og løb. Wow, Cody er så hurtig. Det er som om han har trænet hele sit liv. Min Gud. Se, hvor let han passerer gennem banen. Wow, godt gået, Cody. Kom så. Du er den bedste! Wow. Og her er målstregen. Tillykke. Godt resultat. Du har endnu ikke set min prinsesse i aktion. Se der, prinsesse. Du er den bedste. Husk det. Og nu er det tid til, at du løber. Kom nu. Jeg tror ikke, hun gør det. Det er godt, at jeg er rig. Og jeg vil tilkalde hjælp. Sikkerhed. Ser du, prinsesse? Få hende til målstregen Det nu. bliver gjort. Hvor tager du mig Vel. hen? Hvad Vel. foregår der? Det går ikke. Dette resultat er ikke i orden. Diskvalificeret. Måske vil dette hjælpe. Perfekt. Tak. Tillykke. Lad os gå. Og her er målstreg. Ja, utroligt resultat. Hvad? Dette er svindel. Ja. Okay, prinsesse. Jeg ved, du er den bedste. Nå. Førstepladsen går til. Træd tilbage. Frøken prinsesse. Applaus. Det er ikke fair. Hvorfor, Cody? Jeg er ked af det. Dette er for mit palæ. Vent. Jeg mister bevidstheden. Nej. Frygteligt. Ups. Cody, du slår alle ud. Men vi kan klare det her. Det er så skinnende. Tak fordi du så med. Like og abonner på kanalen. Skriv i kommentarerne, hvis du har en hund.